altså vores kære leder, og så tog jeg initiativ sammen med en gammel musiker, som hedder Peter Ingemann, til en CD, som vi kaldte for Bevar Christiania, hvor vi så fik nogle af de kunstnere, som optrådte i 1976, da den daværende kære leder prøvede at bulldoze Christiania. Og det var så de samme kunstnere faktisk 30 år efter, Kim Larsen, Knas og så videre, dem der nu kunne være med, og så pludselig nye. Og så skrev jeg det her digt, der hedder Postkort til Danmark. Og Månefiskeren, det er en café, der ligger ude på Christiania, hvor man faktisk ikke må servere alt. Men der er så andre ting, der bliver serveret. Der drikkes masser af vand. Da jeg boede på Christiania, det var i 1976, der var der en mand, som sprang ud fra taget af Månefiskeren, fordi han har så fået for meget vand. Og så vidt jeg ved, han boede noget fastmus, han overlevede. Så højere er det ikke. Postkort til Danmark. Jeg sad på Månefiskeren og kiggede på livet i solskin. Jeg så drankere på vandvognen og bumser med sol i sindet. Jeg så grønlændere og afrikanere, nordmænd og indianere. Jeg så mange med smil på læberne, men ingen af regeringens medlemmer. Jeg så ingen kontordomiciler, ingen varehuse, parkeringspladser eller biler. Folk cyklede og færdedes til fods. Jeg så huse af træ. Jeg så vand, siv og stjerner. Jeg så den svævende gamle bro, som fører ind i sommerens løvskjul. Jeg så forårets grønne skuld og efterårets mudrede stier. Jeg så de sneklædte volde, som gør København smuk ved vinter. Jeg så en by i byen, med tårne og trapper så fuld af omveje, som sindets labyrinter. Og jeg spurgte en kvinde, som kom forbi, hvem ejer alt dette? Hun svarede, det gør du.